med storsen. Han var den første barnebarn, drengebarnebarnen for mine forældre. Og så 3 måneder efter, så fik min søster en dreng. Og jeg var så stolt, at min søn har fået fætter. Jeg går op til min mor og far, fordi min søster bor hos dem, og til dem og se lille fætter. Så kommer jeg ind, og min far sad i en stol. Jeg sagde, hvad er der? Han svarer ikke. Så kom jeg ind i køkken. Så var det min mor og min søster. Og min mor og søster, det var ked af det. Jeg sagde, hvad er der? Hvad er det sket? Er det sket der med lille drengen? Det er ked af, fordi han er født uden for ægteskabet. Vil de sige, at I elsker mere min søn end ham? Fordi min søn har jeg fået med min kone, fordi jeg er gift. Så sagde de kraftedeme her, min mor og far. Jeg blev så skuffet. Man kommer fandme ikke til verden, hvis man ikke er velkommen til verden.